Kære grundlov, fra den ene dag til den anden forandrede du demokratiet. Fra alene at være forbeholdt 15% af befolkningen til at gælde for flertallet. Nu kunne også kvinder, tjenestefolk, lærlinge og svende sætte deres kryds. Og ånden fra 1915, den lever endnu. I Danmark er demokratiet for os alle. Men alligevel er der mennesker i Danmark, som ikke får lov til at være med til folketingsvalg på lige fod med os andre. Jeg står foran Højesteret i dag, fordi vi skal høre nogle vidneudsagn for de personer, der bliver berørt. Det første vidne er Thorkild Olesen, som er blind, og derfor er han nødt til at sige højt, hvem han vil give sin stemme til. Det vil sige, at mine naboer kan høre, hvad jeg stemmer, hvis de står i stemmeboksen ved siden af. Og det er jo ikke nogen tryg, hemmelig, fri afstemning, jeg dermed er udsat for. Det andet vidne, du skal møde, er Lasse Jensen. Lasse har svært ved at styre sin egen økonomi, og derfor har han fået en værge til at hjælpe sig. Men det betyder, at han ikke længere må stemme. Den dag, jeg kan få lov til at gå ned og sætte mit kryds, den dag vil der blive festet den lille hjem. Det sidste vidne er Julie Pedersen. Hun bruger kørestol, og derfor må hun afgive sin stemme i et telt uden for valglokalet. På trods af, at jeg har haft stemmeret i 15 år, så har jeg aldrig set en stemmeboks indenfra. Nu har du hørt mine tre vidner. Deres vidneudsagn er udtryk for, at det at afgive sin stemme er det ypperste symbol på, at vi alle kan deltage i demokratiet. Vi må derfor fjerne de sidste barrierer, der afholder personer med handicap fra at deltage i demokratiet på lige fod med os andre. Kære grundlov, jeg håber, at det kommende folketingsvalg bliver det sidste, der ikke fuldt ud lever op til de værdier, du bygger på.